godt nok en lækker røv. Jeg kommer. Hey, jeg er enig med Piccolo. Han har fandme en god røv. Ja, røven, den fejler sgu ingenting. Hånden på hjertet, han er sgu skide lækker ham på der. Ja, jeg er helt enig. Vi tager bagfra. Men tror du, vi kan? Måske? Det her er ikke særlig sjovt. Jeg tror, den er alt for stor til os to. Ja, den er alt for stor. Er I klar til min slampertunger? Piccolo! Er du klar til lidt sutteri? Hvis du vil i bukserne på mine homies, så skal du først forbi mig. Hvad mener du med, at han først skal forbi dig? Jeg vil gerne i bukserne på ham. Se på ham! Han er jo skide lækker, mand! Hvem siger, du lige skal være først? Vi andre kan altså også godt lide at få den i prutten. Det skal du altså bare lige vide, smarte. Nej, jeg vil først. Synes du helt ærligt, han er lækker? Yeah! Jeg har en hemmelighed. Sig det nu, Trunks. Hvad er det for en hemmelighed, du har? Har du prøvet at putte kondom på i mørke? Jeg kan godt sige dig sådan, Goten. Det er sgu ikke nemt at putte en kondom på i mørke. Man kan jo ikke se en skid. Hvad med dig? Har du prøvet det? Det har jeg. Især fordi jeg har ikke jomfru mere. Jeg har jo knædet med en lille pige på 4. Det var godt nok et uheld, men... Hvad siger du? Alright, son Goten. Gå ud og køb os nogle kondomer. Alright. Skynd dig. Okay. Sig mig, hvad helvede er du gang i? Få nu fat i de kondomer. Ja, men der er jo ingen kiosker her omkring ligesom vel? Fuck. Så må vi jo bare knæppe uden kondomer, hvis du forstår, hvad jeg mener. Det går sgu ikke. Så får vi bare klamydia eller HIV, og det gider jeg sgu ikke. Nå, det ved jeg ikke. Vi kunne prøve alligevel. Nej, nu stopper I to busserøv.